Velkommen til Sommershow i Zooland. I dag vil vi vise, hvordan du kan lave din egen isbjørneklo. Og til det skal man bruge gips, nogle kopper, en ske og noget vand. Vi starter ved at fylde koppen med gips. Næsten helt op. Sådan der. Ja, så skal vi putte vand i. Så tager vi sådan nogle teskeer og bare fylder så godt op med vand vi kan. Den skal rejse godt rundt, så der ikke kommer klumper i. Den skal være lidt tyndere end yoghurt. Så tror jeg er klar. Så er jeg også klar. Og vi skal bruge 2 gummidimser, så det skal sættes sammen, så isbjørnekloen kan være i den her form. Og så hælder vi den ned i det. Her skal man prøve at være lidt præcis, fordi ellers skal der jo meget til spilde. Og nu skal vores isbjørneklo tørre. Så nu bliver det spændende at se, om de ligner. Presser man den stille og roligt ud. Sådan. Så er det blevet til isbjørneklo. Man kan se, de ligner næsten. Men dem her, de er jo hvide, og de er brune. Så hvis du er hurtig at snu, kan du lige døbe den i din mors kaffe. Næste gang vil vi gerne vise jer, hvordan man kan lave en kejsermuffe og en monarksommerfugl. Tak for i dag. Vi ses i Solab.